Hej alle sammen og velkommen til en ny dag. I dag der skal vi tilbage til Los Angeles, eller i hvert fald på vej dernedad. Vi skal køre på vestkysten, ned forbi vandet. Så er lige at pumpe noget benzin nu, og så er det bare at tage slæden nedad mod vandet. Og så hele vejen ned tilbage til Los Angeles. Kom nu ud, som for at sidde og sende Snapchats. Jeg sender snaps til dig, bror. Godt, bror. Alfredo, hvad er du? Hallo, hallo, Alfredo. Hvor fanden skal vi ad hen i dag? Vi skal ad her. Hvor er vi henne, Ritz? Vi er i Half Moon Bay. Half Moon Bay. Det ligger lige ude i vandet. Ritz, vi skal bare donuts herinde. Det er farligt. Hvor meget man er serveret? Jeg har bare fået pølser. Bacon. Alt brown. Ritz har fået en lækker omelet. Med guacamole, konfraser og... Ja, det er lækkert. Vi lige holdt ind ved stranden, og som I kan se, så er det rigtig, rigtig flot udsigt. Det er det er altså noget, der kan noget. USA har alt herovre. Jeg ved ikke, om I kan spotte det derude, men vejen, som vi kører på, det er den, der starter helt derovre. Så kører vi bare langs vandet hele vejen, kan vi se. Så er vi lige stoppet her, og så fortsætter ja, den ellers bare ned ad vestkysten hele vejen ned til Los Angeles. Nu står vi så her på Highway 1, og det er del under fløjt med flot. Regnet det står tisse over i, det er lækkert. I busken derovre herude til sådan en fin udsigt. Det bliver ikke bedre end det. Vi skal passe på plastikforbruget i verden. Så tag det af. Sådan her er ikke nødvendigt. Så står vi på Prismo Beach. Nej, Pismo. Pismo. P-I-S-M-O. Prismo. Nej, Pismo. P-I-S-M-O. Du sagde sgu det Prismo lige før. Ja, det var mig, der sagde, at jeg troede, at den var Krismo. Okay, Ebbe falder ikke en skid, det er derfor, jeg kom til at sige forkert. Pismo Beach. Og Ritzen skal ud og surfe i morgen. Ja, skal siger han. Jeg filmer jer fra den her. Skulle du ikke ud og surfe? Jeg kan ikke finde ud af at surfe. Jeg kan jeg heller sgu da ikke. Men så skal jeg nok til noget at surfe på stedet, du heller ikke kan. Jeg har aldrig prøvet at surfe før. Jeg kan sgu heller det. Altså, vi står i hvert fald på en badebro lige nu, eller en mole, eller hvad man gerne vil kalde det. Og der er en rigtig, rigtig flot solnedgang, som lige har foregået. Som ikke er der så meget længere. Velkommen til dag rigtig mange. I dag der skal vi ud og køre ATV. Tror vi. Jeg håber lidt, det skal. Jeg håber også. Farmand, han er ikke så nem at overskue. Hvor er den henne? Den er derovre. En af de butikker derinde. Så er det sådan en der, vi skal på jo. Ja, sådan en der. Vi har overnattet i, i byen. Pismo Beach. Pismo Beach. Og det er faktisk en rigtig hyggelig lille surferby-agtigt. Ja, der er sgu god stemning. Så vi tænkte, vi lige skulle have en ordning her, i stedet for at køre hele vejen til Los Angeles i går. Okay, jeg ved ikke, om I kan høre mig, men vi sidder udenfor i ørken lige nu. Og vi er ude og køre ATV. Det er rimelig nice, og det er sgu rimelig good. Er det fedt, Ebbe? Ja, det er sindssygt. Det er sindssygt, der. Det var fedt, fordi der er så meget plads. Ja. Hey, ja. Hvad siger du? Det var vildt fedt. Det er sindssygt. Hej alle sammen og velkommen til en ny dag. I dag der er vi ankommet til Los Angeles. Det gjorde vi faktisk i går. Men det var sådan i går aftes og sådan noget, så der har ikke lige fået filmet. I dag der skal vi ud og hen til... hvad er vi skal hen til, Rick? Vi skal til Venice Beach i dag, og det er fordi vi gerne vil ned og se på noget... på noget jetski. Og jeg egentlig bare se Venice Beach. Måske lege en cykel der, og cykle rundt og noget osv. Så ja, så må vi se, hvad der kommer til at ske i dag. Og så er du frisk, Ebbe? Nej. Er du træt? Jeg er fucking træt af det. Vi er nu kommet til Venice Beach, og vi er ude og se, om vi kan finde en jetbåd. Eller noget jetski. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. I hvert fald så er der rigtig god sol her. Noget flot vand. En god røv. Hvorfor giver man det? Vi har lige fået en gratis parkeringsbillet af en rigtig, rigtig flink mand derovre. Vi stod hver gang med at betale, så kommer man over med en gratis parkeringsbillet. Det er altså god stil herovre. Det må være fordi, at vi gav det til de hjemløse, ikke, Ebbe? God karma, han er fandme flink, hvis han kører pleje. Ja, det er fandme det er sødt af ham. Ja, det er sgu sødt af ham. Det er det. Vi købte noget solcreme, fordi jeg skulle blive en helt brændt, tror jeg. Det gør i hvert fald rimelig nas. Vi har lavet sådan nogle cykler her, så kommer vi til at cykle rundt ned ved stranden. Ebbe har fået sådan en rigtig fisk cykel, og jeg har bare fået sådan en damecykel her. Men det er fordi, jeg skal have sådan en kurv til kameraet. Ja, sådan en rigtig hardy cykel derovre. Det kan også et eller andet. Det kan et eller andet. Så nu kommer vi til at cykle rundt ned ved stranden og se på lidt lækkert derude. Og så må vi se, om det bliver hyggeligt. Tror det gør. Rigtig godt vejr her, kan jeg lige hilse at sige.
Hej alle sammen, og velkommen til en ny dag her i Los Angeles. I dag der bliver første step på turen, at vi skal forbi Nihalaya Jævli. Det er en dansk yngre iværksætter ved navn Yannick, som er flyttet til Los Angeles og startet sit eget smykkebrand. Det skal vi besøge i dag, så ja, nu har vi lige fået sådan en god morgenmad her i hånden. En proteinbar, ikke fordi jeg træner eller noget, det er bare fordi, at det med der skulle fint. Og så hopper vi ind i sleden der, og så kører vi mod Nihalaya Jævli, som ligger over i West Hollywood. Så ja, lad os komme afsted. Jeg stiger sad. Ja. Musik fra DJ Rille. Det her, det er ikke copyright musik. Og DJ Chris Lille. Det er godt, at jeg lavede droppet her. Donuts. Vil I lige se, hvad for nogle donuts vi har fået? Det er sgu da Danish Delicious Donuts. Det er sådan en her. En chokolade? En chokolade. Jeg tror, jeg har den samme her. Så vil jeg også lige købe sådan en lille latte. Så står der, den er vegansk. Ja, det står dark vegan soak chocolate. Du sagde, så spørg mig, giv mig den bedste, så tager jeg den. Så siger jeg den der, så nu gider du ikke have den. Den er god. Mm. Pink game. Så er vi kommet til West Hollywood, og vi er på Melrose Avenue lige nu. Og det er her, hvor Nihalaya's butik den ligger. Den ligger faktisk lige herinde på hjørnet. Der ligger en del forretninger nede her, men ja, så Nihalaya's butik den ligger lige derovre. Pinke bygning lige derovre. Yes, vi har lige parkeret spanden her. Ebbe han er inde i bilen lige der og sidder lige og snakker med kæresten. Ritz betaler for parkering. Og så er vi klar til at gå over og kigge, om de har noget interessant inde i butikken. Så står vi i butikken lige nu, og det var sjovt, at medarbejderne er faktisk dansk. Vi står og snakker engelsk med en indtil, hun ligesom opdagede, vi var danskere. Så ja, det er ret fedt. Men ja, Jannik han er ikke lige nu, så det kan være, vi møder ham en anden dag. Men ellers så er det egentlig bare fedt lige at få lov til at se butikken. Vi har jo ligesom Ebbe set en serie med ham, og jeg har fulgt rimelig med på Instagram, så det er. Det er ret fedt lige at stå her, hvor man kan se en masse billeder og sådan noget. En fed butik. Det er en rigtig flot butik, vil jeg sige. Der er gjort noget ud af det. Der er der sgu. Så er der sådan en rigtig fed tøjbutik ved siden af den her leje også. Det er nogle fede butikker, de har her på den her gade her. Jeg tror, de har Yeezy her. Ja, har de også. Så fik vi set Nia Leje og Jævli, og nu er vi kommet til sådan et stort shoppingområde. Igen shopping. Og ja, så skal vi bare rundt og kigge på tøj og så videre. Og for eksempel, de har noget lækker til os den her gang. Mig og Rich var også ude at shoppe i går, hvor Ebbe han havde en lille slaftdag derhjemme. Og der fik vi også købt lidt forskelligt tøj. Jeg købte et trappefume, en ny vest, og så købte jeg et par nye bukser, som jeg har på lige nu. Og så fandt Rich også et par Yeezys, som han skal købe senere i dag. Gå videre fra. Så ja, nu må vi se, om man får det gjort. Nu går vi egentlig bare rundt og kigger her i byen, og så må vi se, om vi finder noget lækkert. Okay, så er vi kommet tilbage, og i dag har vi simpelthen bare shoppet en del, som jeg kunne se. Vi har været rundt og kigge, og nu er klokken ved at være 7. Halv 7. Vi skal op af aftensmad omkring. Ritz har købt Yeezys i dag, så dem kan I lige få lov til at se, når vi kommer op på værelset. Og jeg har købt noget mere tøj. Nej, t-shirt og et billede. Så er det tid til en aften dukker, og så skal vi i seng bagefter, eller redigere video osv. Er det lækkert? Ja, det er lækkert. Okay,
Okay alle sammen, vi lige ved i poolen, som I så, og jeg tror egentlig bare, vi skal ind i sovnen her. Så ja, jeg vil bare sige tak for, at du gør os med. Husk at se med i næste vlog, for det bliver den sidste. Og ja, også husk at skrive, at du ligesom føler, at vi gør godt i de vlogs her. Det kunne være rigtig lækkert. Så jeg håber, at vi ses i næste vlog, og så ja, tak for, at du gør os med.